Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi simpelthen Wild West igen. Og det er altså et ret grinende game mode. Jeg kan virkelig godt lide det. Det der med at man bare kan get in, fordi folk ikke har så meget liv. Så det er sådan forholdsvis nemt for kills. Ja, det er simpelthen blevet en af mine yndlings game modes. Jeg ved ikke om det er favoritten. Der er mange gode. Unvolted det er nok klart min favorit, for fordi man får lov til at prøve nogle våben, som ikke er der normalt. Det er der også lidt i det her. Blandt andet hunting rifle, som jeg godt kan lide. Men det er duo. Og det betyder, at vi først spiller lidt med Gimse. Gimse Gaming, vil jeg sige, jeg sidder på det til Gimse. Ja, yes, skide godt. Det kalder vi ham aldrig igen. Ja, vi spiller med Bimse i duo først, og det gik okay at starte med, så gik lidt ned ad bakke, og så var vi lige ved at vinde et game med Bimse, og så blev han skudt sådan semi igennem sin egen væg. Og det, ja, så kender man Bimse, så det synes han ikke, det var særlig sjovt. Jeg synes, det var lidt sjovt, men så fik han lidt til rage og blive sur, og fordi han blev skammet. Og så spillede jeg det solo bagefter, og der gik det lidt bedre. Så ja, enjoy the video. Han jumpshot headshotte mig med en revolver. Det er også... Jeg er et HP. Jamen, ja. Den lader jeg med. Den lander jeg lige ud ved. Det er måske... Ja, den henter jeg, så kommer jeg tilbage. Yep. Så håber vi lige, der er to sløbs i. Jeg satser på, at jeg ikke dør. Okay. Der var ikke noget. Jeg fik mange tre sløbs. Okay, du jamen det er fint, tyk for carry. Jeg går rigtig meget lige nu. Altså, den er der på min skærm, men jeg er bange for at blive baitet. Den er der ikke på min skærm. Så er den der nok heller. Så jeg gætter på, at du bliver baitet. Der er blevet baitet der. Og så popper jeg så den her. Jeg bliver dynamitet også nu. Jeg fik en med dynamit. Rangen på den, det er åndssvagt. Okay, hvad laver ham der? Han bevæger sig mærkeligt. En nok. Og de der derovre. Så ind på tanken. En low. Ja, okay, han blev skudt. Han vil bare gerne dør der med dynamit. Han har ramt... sorry. Det gør ingenting. Han har mere dynamit. Prøv lige at smadre alt, han har lavet der. Det bliver han rigtig glad for, det der. Han er crack. Han er low. Han går efter den isbar. Nice. I smadrer vildt meget, den er mit. Helt vildt. Den ned nu, men det gør det lige med. Hvis de går ramme, de er ikke ramme, så er den der. Han får den nu. Ja. Kan du skyde, mens han åbner? Cracket en. Ja, lige ved at være der. Jeg ved ikke, om det er... Hvor er det ned? Jeg tror, det er LPS. Cracked en. One shot af mig. Hvordan? Nu er det min tur til at lægge den i. Jeg håber, de sidder og gemmer sig i en busk. Det kunne være den her busk. Det var det ikke. Okay. Det er min double barrel. Der er to. Var der to af dem der også? Nej, der var en. Så jeg smider min bandage. Jeg har taget crash pads. Når man skal have fuld skjold. Og HP i 2 minutter, uden at miste. Kæft en sej challenge. What? Oh, de er der! Ah. Inde i bussen. Han har en stram dag, ham der. Han er død! Du er ikke engang sammen! Åh, var det ikke nej. Han lå lige der. Han har en big bomb, ham der. Han har mere dynamit også. Er han... Nå, han vil også dynamit fight, okay. Jeg er nødt til at prøve at bruge double burn. Nå, okay. Hvor meget skadet den der var, den skadet ikke meget gjort den. Nej, 44 det burde han da. Ej, han er ikke meget nu. Skal vi lige... flot forkert knap. Det var ikke den, jeg ville blå dynamit, jeg ville bruge. Så kan jeg stå og bounce her. Ja, det er hyggeligt. De vidste ikke, at jeg... Ja, næsten dansk. Den vidste ikke, at jeg var med dem her. Wait, hvorfor tog jeg den? Den samler den selv op, den der. Enten ikke på en lighter, eller så kommer den med. Det er lidt spændende. Altså, jeg har 20 TNT. Jeg har 10. Og 7 svampe. Åh, du blev nok til svampe. Jeg tog den. Nej, wait. Hvor blev den af? Han er knocked. Lille mand, han er skør. Han er bare min. Okay. Ja, det...
Så smadrer bare alt. Sorry. Hvor meget er det her, er der? Det er lidt spændende, det her. Jeg har mig selvfærdigt. Det er bare lidt spændende, faktisk. Crack. Ah, han er one-shotet mange. Okay, jeg har ikke så meget liv. Han shaker. Okay, 120 i hovedet. Dropped ham? Ja, han er nok af ham. Brr. Jeg ramte ham. Har vi noget heal? Jeg har bandager. Så jeg kommer ind lige hernede. Der kommer også en på den anden side, syd fra. En står nok en syd. Der er en lige her på mig. Hvorfor har han gjort ham? Han er low. Low igen. Oh, han har ramt sin kæreste. Der er flere! Der var jeg bare laseret af en, når det var en blå infantry. As, jeg har Mads. Og fedt om. Fuck, det er meget lige. Ramt 90! Og han sidder deroppe, nå. Ja, jeg fik også ham deres teammate, ham der var close. Ja. Nej, det er ikke hans teammate, han ligger stadig nok der. Perfect. Jeg blev sniper på hinanden. Ja. Der har han også. Hvorfor er han der? Fuck sake. No. What the fuck? Hvad har han ramt? Nå, jeg har gerne våben. Nej, jeg troede, der skiftede over på. Jeg troede, jeg havde et andet våben. Det havde jeg ikke, så gør på top slot. Og så står man med min byggemy. Wow, toxic. Det kunne sådan noget på 5, så jeg aldrig finde på. Se mig, jeg spiller på PlayStation. Jeg er emasist. Trash. Har du også trash af mig, det der? Nok. Hvad er han low? Okay, han er 1 okay. Nice. Yep. Det var han. Jeg ramte ham 11. Ja, jeg ramte ham 3x30. Han ramte ham 2x hvid. Han har 30 på 20 AP. 3. Ja, jeg kan godt lide at skade folk. Nej, fuck! Puh, det kunne være rigtig galt, det. Det er svært sådan at skyde op med dynamit. Ja. Jeg ramte ham på 3. Da jeg fik hjem. Sådan. Jeg er bare assisteren. Nice. Jamen, tager du mere lige om mig? Ikke så dårligt at blive rebootet i det her. Nej. Hvad starter med? Punch card. Ja. Den vil jeg ved med, at jeg aldrig nogensinde vil klare, fordi det er aldrig mig, som driver. Nej, det er rigtigt. Det er en burger ved en tomatvogn, der er et eller andet, der ikke går op der. Og der er to. Det er nok derfor, han lige smadrer den. Der er hun sniper bagfra. Han er cracked. Han er død. Jeg er sygt, han er shit. Det var to stykker, det er midt, det der. Det er bare... Sådan 100-100, der yder man med stærk. Det er tættere på. Aha. Er nok ham, ja. The Twins. Det var nok ham, jeg havde ramt. 91. Kunne godt ske, ja. Ja, men den anden hoppede ud over. Nej, ikke nu. Han står stadig oppe. Han er død. Han har ramt no-scoperen. Nej, han har skjold. Han er no-scoperen, eller? Nej, hvad? Du peakede sgu da ikke engang, gør du? Jeg har ikke hovedet op, men! What the fuck? Ej, det synes jeg heller ikke, det ser ud til. Ja, det nu kan jeg ikke mere. Fuck, jeg havde ikke hovedet op. Nej, det går nok heller ikke. Det vil jeg gøre dig. Det var hans vinkel af. Gameplay. Ingen på vækken kan have mit hoved op over. Ej, det synes jeg heller ikke lige, der var helt færdigt der. Det... Den er res. Jeg bygger op. Jeg sætter den ned på det laveste. Der er mit hoved op over. Han skyder ikke nu. Jeg har hovedet nede. Han skyder mig, mens jeg er nede. Okay. Så er du fra hans vinkel også? Ja, og der er mit hoved ikke op. Nej, det er den nemlig ikke. Det var den lige sekunde inden, og så skyder han. Og så... Fedt spil. Ej, det er pænt. Fordi jeg peakede ikke der, og det der fucking bullshit, what the fuck. Man havde godt lige set den komme, at... Wait, Galactus er der. Hej, hvad fanden?
Nå, der kan man bare se. Man havde godt lige set den komme, at Bims nok ville race quit på et eller andet tidspunkt. Ej, det var også lidt... Det var ikke så godt, det der. Det lignede ikke rigtigt, at han kunne se ham. Men måske det læge, I don't know. Fuck. Jeg synes, jeg fortjener lægen. Så det må jeg gerne lige finde det igen med, sådan. Hvor er ham derude fra? Ham skal vi ikke lige lege med lige nu, synes jeg. Sådan der. Det var på 10. Altså... Man skulle tro, det var scriptet, ikke? Men... Ja, jeg synes nemlig, jeg fortjente den lama, og det synes spillet altså også. Altså, der er jo ikke så meget skjold i, som jeg havde håbet, jeg kunne få med. Det er lidt ærgerligt. Ikke worth det her. Vi venter med at møde med 200-200, men altså, eller 100-100. Men nu gør vi det. Det er sgu da mit drop, det der, mate. Det synes jeg ikke, det er godt, at I tager den. Så bliver man straffet for sådan noget. The dumbbells. Så jeg beholder bare det. Nu har jeg lige fået en big pump, så skal jeg i hvert fald ikke ned og have sådan en der. Det giver vi ikke. Og der er jo ikke noget skørt i. Jeg vil ikke lige... Wow, klarede lige den der challenge med 4 minutter. What? Så den sidste er det 6 minutter. Det er sådan nogle svære challenges. Den er faktisk lidt træls, fordi... Det er ikke mega klar i teamrum, for jeg tror, at folk nok pushe en på et eller andet tidspunkt i løbet af 6 minutter. Big pump. Det var godt. Jeg var godt upgradet til den. Okay, den sidste er her. Nu er jeg så ikke mere end midt. Ja, du. Han der flopper sig alt muligt. Han har sgu ekstra healing. Okay, han har kun én. Nevermind. De er ikke så nemme at få fat i det her, fordi man skal have dem fra... Altså, chancen for, at man får dem ved at eksplodere de der huller der, det er meget lille. Og så hvis man skal have dem i... hvad hedder de ellers? I fryser, der er man ikke så mange af. Så. Det er også sådan, at man meget, hvis han er mange. Så fortjener man altså lige... en klub chokolade. Ja, så god. Nam, nam, nam. Ja, yeah, jeg er allerede i gang med min chokoladeplaner. Men det er sådan, der koster en 10'er. Det er sgu lige meget om den. Man følger reglerne med den. Åh, han var sgu en twitch af ham der. Masser mats. Ingen mats. Åh, det er uheldigt. Hej! Ej, nogen skud i den der. Tak for kill. Okay. Altså, jeg havde regnet med, at de ville flytte sig. Men nej, okay. Man kan også bare blive stående og tank, hvis man har lyst til det. Yes, yes. Wait, så har man slet ikke set. Okay. Rip mit liv. Eller mit HP i hvert fald. Så går jeg over og bowler. Oh fuck. Hvad laver den? Den gider ikke skifte. Okay, så hvis man har dynamit i hånden, så gider den ikke skifte over på et spilt. Jeg spammede min Q-knap som i min væg. Den blev med at blive på dynamit. Og så, når jeg prøver at sætte, jeg tænker, at jeg vil sætte den væk, så kaster den et nyt stykke dynamit. Okay, det... Okay.
knap fået masser af skjold om, eller hvad? Nå, han er selvfølgelig grønt, så. Kaboom, kaboom. Nej, han har fuld skjold, selvfølgelig. Og en big pump, okay, det var nogle gamer. Farm it. Åh, oh, fuck. Dang it, dang it, dang it, dang it, dang it. Og de er ekstra skjold, okay, de var stacked. Og de er begge to big pumps, og okay, de var fandme stacked. Og så kommer det hold der, ja, okay. Giv mig lige en shotgun her, tak. Den gad jeg ikke lige skud. Jeg var i deres skud i. Den gad jeg bare ikke skud. Hvor er de fået? Nå, de selvfølgelig var nede på tanken. Make sense. Jeg er lige ved at klare en challenge her. Det må I kunne forstå. Hvad er min challenge? Så jeg ikke skyder på, at der er delay på shotguns, eller hvad? Masser jo. Nå, okay, så den fortsætter, hvor den slap. Det er bare i ét game, at man skal have det 10 minutter, eller hvad? Makes sense. Det er ikke 10 minutter gang, så kan man godt gøre det i et rumble game, for eksempel. Han har opdaget ingenting. Okay, super. Okay, hvor meget dynamit har de, mate? Masser det jo. Så må jeg med mobben mig sådan. Fortjent. Kæft, de er meget dynamit, mand. Åh, nej. Ja, det er ikke så godt, det her. Hvis han bare virkelig byggede meget, så ville jeg ikke kunne ødelægge det på det her. Så ville jeg ikke være her. Hvorfor han ikke gør det? Så. Oh. Last guy found. Det synes jeg, der fortjener det der. Huha! Jeg elsker det her game mode. Jeg kan virkelig, virkelig godt lide det. Det er bare det med, at man kan get in, og folk ikke har så meget liv sammen. Jeg har ikke så meget liv selv.
Som regel i hvert fald. Men det er sgu dejlig game mode. Og det gik godt til sidst, selvom Bimse han blev skamet. Nu går vi et baglæns. Super. Tak fordi I så med på den her video. Hvis I kunne lide den, smid den meget gerne et like og abonner på kanalen. Vi kan sætte kæmpe stor pris på. Jeg bare har en rigtig, rigtig god dag. Og husk, der er event her den 1. december. Og når I kommer dertil, så også glædelig jul. Der er mange ting, man lige pludselig skal sige, hva'? Det er lidt spændende. Nå. Hej.